Det her. Det er Nikos idé. Jeg har intet med det at gøre. Nå. Skal vi gøre det? Jeg også. Ja, tak. 3, 2. Kom nu. Vi kommer til at stoppe dig. Du skal spise mere. Emil, du skal jo spise mere. Prøv at se, hvor meget han har spist. Jeg spiser så lidt hørende. Du skal spise lige så meget. Kom nu. I skal spise det hele. Du skal ikke slutte. Det er lige godt op med stink. Han lige kunne spise det hele. Emil, det var helt rød i munden. Jeg har ondt i øjnene nu. Du skal spise det hele, Emil. Min næver gør ondt. Min ene øjne gør fucking ondt. Lad være at klø jer i øjnene. Skal jeg have en velkommen til? Det vil jeg på. Det vil jeg bare skrive der. Det kan jo større mand end jeg er. Jeg har proppet til i øjnene. Nej. Har jeg med mælk derude, fordi det kommer til at gå hurtigt. Ej, det hjælper ikke. Hjælp med mælk. Ej. Din tunge er stadigvæk blå. Du er helt rød. Ej, det er godt. Ej, det er godt. Jeg har rød i øje, mand. Fuck dig, Nico. Seriøst. Gud, en hæk er dø. Der er buklet her. Jeg skal have det til øjnene. Skal du have en kold kul til øjnene? Åh, tak. Den er her. Ej, det er godt. Jeg får det øje i din hånd, kæft. Du skal spise op, Emil. Drenge, vi har 2 mere, hvis I vil have runde 2. De trækker som en lang mikro. Din næse løber. Jeg ved ikke. Jeg føler, jeg skal blække mig. Nico og næse hjælper, det er altså med. Nu prøv at se. Okay, kom her. Det var ikke en god idé. Nej, det var det ikke. Jeg får ondt i mit ansigt, når jeg ånder. Det er sjovt. Du ved ikke, at den skal få kigge frisk. Jeg ved ikke, om det hjælper. Det er jo også med dit produkt. Vil du prøve? Jeg tror snart, det lægger mig. Jeg kan ikke lide dem frisk. Vi har. Mit ansigt er ondt. Det kan jeg godt. I ryster bare sådan helt. Jo, det er Nico, der har fået det over i ansigtet. Jeg kan slet ikke høre nogle steder.
Det lyder som Darth Vader. Jeg kan også trøste med, at det går over inden for et par timer. Mikro, kan du lige creme fraiche? Nej. Nej, nå okay, det er næste mælkeprodukt, vi har ellers. Det var noget mere. Kan du ikke holde til meget af din lille kylling? Får man varme. Fuck, min læber godt. Jeg har venner. Kan jeg høre? Ikke meget længere, fordi vi spørger du. Det er jeg lige med. Men de er ikke klar på runde 2, kunne jeg høre. Emma, en mere. Du skal stadigvæk spise op. Kæft. Jeg tror bare, de skal ligge direkte i pose nu. Og så først vækkes om 12 timer. Nå, vi skal ned og give hesten noget også. Det tror jeg ikke, at jeg kommer på vej lige nu. Nico er næsten mega dårlig. Griner over din kammerats landighed. Ja. Din navn. Fuck mig navn. Nu kan vi så tænke på det, at du viste mig i går. Tag da bare drikke kartongen. Ja. Men jeg er ikke snottet mere. Nej. Jeg tror også, Nico, at der skal en ny klud. Jeg tror, der er simpelthen så meget snot i den klud. Det er bare ramt ud af ham. Nico, må vi se dit ansigt? Nej. Og kom nu, vi er klar til at optage det. Det der, det bliver jo ikke helt med. Fuck. Min mund gør ikke ondt, mit ansigt går ondt. Lille skat. Hvor stærkt var den? Sådan seriøst. Den anden øverste. Nej, den tredje. Var det det? Men den rammer ret højt. Vi skal finde den stærkeste. Den ligger med mellem 200 og 300.000 på Scoville-listen. Hvordan tror jeg, det går, når den skal ud igen? Ja, det er det, jeg siger. Hvad der Aftensmad med chili. Giv mig ordentligt at remme i. Det kan rundt at sige. Hvad der brænder, når det kommer ud, brænder, når det kommer ud. Vi skal købe mere vispapir. Altså Vi skal købe bløde brødservietter til dem. De kan ikke engang bruge vispapir, de skal have sådan baby wipes. Hvor kan du så dum ud din nær? Du ryster ikke. Han koncentrerer sig virkelig om ikke at græde. De chilier, vi har liggende herude nu, som vi plejer at bruge til aftensmad, de ligger med omkring 8.000. Den her, den lå mellem 200.000 og 300.000. Ej, du tuder. Ej, det er sløbt for mit ansigt, det gør. Så var de søde. Jeg går lige ud og hente 2 rene klude til. Det er jo alle pengene værd. De 7 kroner. De 7 Ja. kroner. Det er jo alle pengene værd. Nej, det er ikke 20 kroner, for det er kun for halvdelen, så det er 3,5. Nå, cool. Fuck, man, den er ved at være varm, den her klud her. Monika kan ikke engang med at tage eller finde nogle nye. Jeg tror snart, jeg knækker mig af den mælk. Fuck, det går under han. Yes. Yes, I love it. Kan jeg få en spand vand? Støb hovedet ned. Jeg kan ikke bare få en spand, jeg knækker snart det her. Det er godt for spand. Lige prøv at gerne have en spand fyldt med koldt vand, så man kan støbe hovedet ned. Bare så
sætte munden på kolde brug som alt tøjet på. Det er lige før jeg overvejer. Hvor mange views tror I får på det? 0, fordi der er ingen, der gider se det her. Jo. Det er simpelthen en pizza for alle i menneskeheden. Det her, det kommer jeg simpelthen til at offentliggøre alle steder, jeg kommer afsted. Nu er den her klud 100 grader varm, mand. Fuck, det er godt. Nico, prøv så vidt muligt at drikke noget mælk. Det er det eneste, der kan sådan slå det lidt ned. Det er mælkeprodukter. Jeg tager mig lige brød med feta. Så længe det er brød med chili. Få så meget mælk ned, du overhovedet kan. De der røde var ikke rødt nu. Jeg er spændt, Jimmy. Det var helt rød. Det er lige før det er lige før dit ansigt er samme farve som din trøje. Ja, lige så lækker som en kirsebær. Ja. Jeg kan ikke bare snakke. Jamen, det er derfor, der er spand. Det er derfor, jeg slet ikke en spand. Altså, må jeg godt tage lidt? Jeg tør ikke bare op igen, fordi det tror jeg bliver endnu stærkere. Hvis hvad? Hvis chilien den kommer op på tungen igen. Og tror du ikke, det er kapslet meget ind i mælk? Det ved jeg ikke. Det er det. Jeg tror ikke, det er slemt, men til gengæld tror jeg, det bliver interessant. Som sagt, vi skal jo købe sådan nogle bacon wipes. Jeg tror ikke, I kan bruge almindelig toiletpapir. Jeg melder mig syg på arbejde på mandag. Og Emma, der skal noget med mad at gøre. Jeg har været i gang i 12 minutter nu. Hvor lang tid kan det blive ved med at gøre ondt? Ej, jeg holder op inden for de næste 4 timer. Vil jeg tro. Det kom det ikke. Frederik, Fuck, men jeg kan ikke fjerne kluden fra ansigtet, mand. Ja, hjælp. Siger vel ikke en halv time, eller sådan noget? Jeg spørger på mit ansigt, det gør det så klart. Vi har en spand med koldt vand. Yes. Emma. Jeg har drukket 2 liter mælk nu. Brænder dit ansigt ikke sygt meget. Nej, det er ikke min mave, der går ind. Det er bare mit ansigt, det er bare helt... BOOM! Skal du spise alt det yoghurt? Vi har ikke mere mælkeprodukt. Nej, det har de. Vi har faktisk god creme fraiche. Og smør og ost. Det er fyldt fucking. Giv mig en smørbakke. Ej, Nico, det var den klud, det må jeg lige have siddet og snå lidt næse i. Så er det knækker mig nu, for det er skyd på her. Jeg viser mig som en mand. Det gør du. Ja. Du går grædt ud og bruge de 12 minutter. Yes. Ja, helt sikkert. Du kan godt fedt, som du er det. Jeg kan bare ud, når det kommer op igen. Det vil med knække den i krog. Du smiger det bare ned i halsen også. Hold kæft, mit ansigt er godt. Jeg har ikke lyst til at skide Har vi ud ikke igen. isterninger? Please. Jo, vi har isterninger. Jeg har ikke mere mælk. Har vi allerede løbet tør for mælk? Jeg kan have en stor spand med. Det var 2 liter. Hvorfor ikke?
Hvad er det underholdende? Det er faktisk kun min mave, der går ondt. Sådan rigtigt. Min mund er sådan rimelig meget stoppet. Nico, der er en skål med isterninger foran dig. Fuck, jeg har det dårligt. Jeg kan ikke se den. Fuck, det er koldt! Mor, vil du ikke bare være i den der... Så jeg kan bare se hele islandingen ting, der smækker i ansigtet. Nej, jo, men jeg tror, det er fordi, han har nogen ind i munden. Nej, det er ansigtet, der er godt. Ja, det hjælper ikke med istærning. Kan det være i byen? Hvad med det? Det gør det ikke. Det hjælper faktisk. Det er dejligt afkølende. Nå, jeg troede, det var sidste chili, du lige nappede der. Så drenge, det er rigtigt forstået, at I tager ikke runde 2. Nej. Måske senere. Måske i aften. Du må gerne tage min også, Emil. Der var jeg heldig. Det er dig, der har fetaost ud over det hele. Fuck, det gør faktisk lidt ondt at have isterninger ved ansigtet. Jeg er lige ved at tage en fludelse eller sådan. Hvad er det, du forestiller dig, Nico? Det ved jeg ikke. Sommersol. Tag kluden ind under. Det er så sådan. Hænderne! Drop ølkluden. Ikke knæk. Jeg er stolt på den. Ej! Hvad så det? Nu gør min ene næsebor kun ondt. Så det du siger, det er, at det går fremad. Ja. Min mave. 17 minutter, Nico. Vi sidder her. Nå, stopper det. Skal jeg ikke bare stoppe den? Jeg ved ikke engang, om det kan uploades til hvad her. Er det Facebook, eller hvordan de kan tage det?